Hvor er jeg? Hvad fuck? Hvad ser du? Hvad ser du? Snak til mig, snak til mig. Er du her? Okay, jeg ser en bombe. 5 minutter er der på den. Okay, Ja. Der er et, et felt, hvor der er ledninger på. Ja. Hvor mange ledninger? Der er 5 i alt. Okay. Hvad er sådan farverne? Der er 2 gule, 3 hvide og 1 blå. Men vent, hvorfor spørger du om alle de her ting, Bo? Hvad sker der? Bare trust mig, Bo. Okay, trust okay. Hvad så? Tiden tigger. Så er den sidste ledning, er den sort? Nej, den er hvid. Okay. Jeg har snart kun 4 minutter. Er der sådan en rød ledning? Nej, der er en blå. Der er en rød. Er der nogen sorte ledninger? Okay, så tag den, cut den anden ledning. Den anden? Ja. Fuck, bro, du er forkert! Nej, hvad? Jeg har en strike tilbage. Hvor er du for mig nakket? Okay. Den første. Prøv den første. Den første. Yeah. Jeg dør nu. Nej, hvad? Nej, jeg har 1 HP tilbage. Ja. What the fuck? Hvad er det her? Hvad sker der? Der er 5 ledninger. Ja. Yeah. Nej, der er faktisk 6. Jeg talte forkert. Bruh. Oh my god, bro. Så der er... Der er ikke nogen gule. Er der gule ledninger? Ja, der er en gul. En gul. Okay. Er der en gul ledning? Ja. Er der mere end en hvid ledning? Ja, der er 2 hvide ledninger. Den fjerde ledning. Cut. Den fjerde? En, ja. 2. Altså, er de 6 i alt? Ja, den fjerde. Jeg dør. Jeg døde. Hvad? Altså, men du er dem, der var tilbage, eller men du er dem i alt? I alt? Nej, hvad? Okay. Du tæller fra toppen. 1, 2, 3, 4. Nå, jo. Det var også det, jeg gjorde. Tror jeg. Vent. Lad os lige prøve det igen. Fuck, det er stressende alligevel. Altså, hvis jeg går ind på menu, stopper timeren så? Nej, det gør den sgu ikke. Snooze. What? Nej. Den larmer, mand. Okay, bro. Der er en knap, der står detonate på. Okay. Hvad farve er den? Den er rød. Er der... Hvor mange batterier er der på bomben? I alt så er der 1, 2, 3, 4. Okay, så bare sådan... Bare tryk på knappen. Det var rigtigt. Okay, og jeg har nogle wires. Igen. Okay. Stress again. Hvor mange? Okay, jeg har 5. 5, og det er du sikker på? Ja, jeg er sikker den her gang. Alright. Er det sidste wire, er det sort? Nej, det er blot. Der er... De er alle blå, bortset fra den anden, som er rød. Okay. Okay, Okay. Cut the første wire. Den første. Det er ikke rigtigt, bro. Nej, jeg var lige så confident. Nej. Fuck sake. Okay. Vil du være død på den her igen? Ja. Okay, vent. Okay. Kom nu, lampe. Sådan der. Ej, det er faktisk lidt for meget. Time's ticking. Okay. Hvad? Men det der... Hvad? Okay. Nej. Okay. Det anden ledning. Ja. Det er rigtigt. Okay. Nu har vi 4 felter, hvor der er sådan nogle symboler. Sådan 4 hvide firkanter eller sådan noget. Der er en stjerne. Noget, der ligner et smiley-fjæs, der stikker tungen ud lidt. Og sådan et omvendt P eller lille Q. Kan du finde noget med det? Og så et eller andet mærkeligt tretal. Okay. Et eller andet mærkeligt tretal. En stjerne. Om en P og sådan en smiley fjæs. Det er den sidste, vi mangler, tror jeg. Der er nogle serial koder og sådan noget på bunden og alt muligt, men jeg ved ikke, om det har noget med det at gøre.
Se, så er det sådan helt... Vi har halvanden minut, bro. Vi har halvanden minut. Okay, så det er bare den her... What? Jeg ryster. Jeg ryster helt. Er den der stjerne, er den sådan fyldt ind, eller er den... Nej, den er helt fyldt ind. Den er bare helt sort. All black. Blacked on black action. Okay, og det der tretal... Ja, den har sådan to antenner. Okay. Oh shit. Plus, smiley face. Ja. Det der P. Ja. Tretal. Ja. Stjernen. Let's go, vi overlevede! Yeah! Fuck, man. Okay, jeg ved ikke, hvad fuck det gik galt første gang. Sådan, jeg skal lige finde ud af, hvad fuck det lige, hvad jeg skal. Ja, men det er også godt. Okay, jeg ved ikke, om der er nogen måde, at du også skal prøve freeplay. Wow, man kan selv vælge. Men jeg tror ikke, jeg kan sådan join dit game eller noget. Nej. When did seeing a familiar bomb become comforting? No matter, this bomb will only be half comforting. Alright, vi prøver igen, Mo. You're not allowed to look at the bomb defusal man for Flemming Amalu. Okay. Jeg vidste ikke, tiden her, der står. Det er faktisk det tid, der er IRL. Okay, vi er klar. Okay, der er wires. Yes, hvor mange? 6. Alright. Er der nogen gule wires? To gule i midten. Så det er nummer 3 og 4. Okay. Bye. Er der nogen røde? To røde i bunden. Nummer 5 og 6. Okay, så cut den fjerde ledning. Den fjerde, så det er en gul en. Ja, tak. Okay, der er symbolerne fra før igen. Et omvendt C med en prik i. Så det er sådan næsten en cirkel. Og så er der et lambda-symbol, sådan det der Half-Life-symbol med en lille streg op i toppen. Hvis du ved, hvad det er. Altså, det ligner et omvendt V. Jo. Og så er der noget, der ligner et A, eller det er mere en pyramide. Det er sådan et A med et lille T inde i bunden. Det er basically et A, men den har en penis. Der er sådan en streg, der stikker ned i midten af den. Og så har vi en streg, og så går der en streg til højre, så det er ligesom et T, der er vendt 90 grader. Og så er det en trekant med tre ben. Sådan en trekant, der peger nedad med tre ben, så det ligner sådan en alien spaceship. Okay. Ja. Så der er det der Half-Life ting. Ja. Trekanten med tre ben. Ja. Omvendt C. Ja. Eller sådan C med en prik i. C'et, det er åbnet så... til venstre. Ah, okay. Okay, jeg kan godt se, hvad du mener med, at A'et har en penis. Ja. Jeg vil lægge, man. Okay, jeg ved. Okay, der er ikke tid til at bruge. Det der A der. A med penis. Ja. Okay, ja. Og Half-Life. Ja. Trekanten med ben. Yes. Omvendt C. Let's go. Okay, nu har vi noget, der ligner et sigtekorn. Det er sådan en skærm med et grid, hvor der står 3 på. Og så kan jeg vælge mellem 1, 2, 3 og 4. Okay. Oh shit. Hvad siger den på det der display? Ja, den siger 3. Okay. Press sådan knappen i den tredje position. Ja, hvad så? Wow, hvad nu siger står den der, så? Nu siger den 1. Okay, tryk den knap, hvor der står 4 på. Yes. Nu står der 2. Så skal du tryk på den samme knap, eller nej. Tryk på den samme knap. Eller tryk på knappen med det samme label, som, som den første, du trykkede på. Nej, hvad? Jeg var lidt for hurtig. Jeg troede, det var den, som... Nej, nu skal vi gøre det forfra. Men hvad sagde den ved 3, bro? Var det 2? Men hvad? Okay, hvad den siger 3. Den siger 3 på displayet. Den restartede. Okay. Tryk på knappen i den tredje position. Ja, okay, så det er det samme igen. Og så sagde den 1. Nej, så siger den 2. Og det var 4, var det ikke? Okay, så skal du trykke på... Nyt. På den tredje position igen. Okay. Og nu siger den 1.
Så skal du trykke på knappen med det samme label, som du trykkede på lige før. What? Knappen med nej, ikke label. Nej, label, det var position. Okay, hvad siger to? Hvad siger to? Vi har 45 sekunder. Anden position. Yes. Og så siger den to. Så skal du bare trykke på anden position igen. Okay, 20 sekunder. Okay, hvad siger 3? Hvad siger 3? Så skal du tredje position. Og så siger den... Den siger 1. Skal du trykke på... Vinden, vi er døde, bro, vi er døde. Nej. Det er så tæt på. God damn. Vi retry. Okay, nu ved vi... Nu ved jeg, hvad der foregår. Okay, vi har ledninger allerede, kan jeg se. Okay, skal vi bare starte med den? Ja, 6 ledninger. 6 ledninger, okay. Er der nogen gule? Der er en gul som nummer 4. Okay, er der sådan... Okay, der... Er der mere end et? Er der mere end en hvid ledning? Ja, der er 3 hvide ledninger. Okay, så tag den 4. ledning. Den 4. ledning er mal. Ja. Ja, okay. Det er rigtigt. Og nu har vi symboler igen. Vi har trekanten med benene. Det der lille smiley-fjæs fra før. Og så et 6-tal, der ligner, den har sådan den øverste streg lidt squished. Og så et meget kompliceret X. Et X, der har sådan nogle af benene, de er sådan lidt bløde. De er sådan lidt runde. Okay, 6-tal. Ja. Omvendt P. Nej, den har vi ikke. Nej, den, eller hvad var det, du sagde? Den ja, der, smiley-fjæsen. Ja, den er der også. Ja, og X'et og ikke... trekantet med ben. Nå, okay. Så trekantet med ben. Ja. Og så X'et. Yes, og smiley. Smiley-fjæsen, yep. Yes, okay, og nu har vi en, der ligner, det er sådan en slagskib. Hvor der er sådan 4 pile på. Det er sådan en grid. Der er sådan 2 grønne cirkler rundt om nogle firkanter. En hvid firkant, og sådan... En rød trekant, der bevæger sig lidt. Men det ligner sådan til et slagskib. Fuck. Nej. Okay, så hvor er det... Den er... Den hvide? Den der... Eller den røde... Den røde, der. Den er 3 ud og helt op i toppen. Jeg tager udgangspunkt i helt op i venstre hjørne. Shit, bro. Hvad? Kan du ikke sige det der? Hvad? Eller er det ud fra den hvide? Fordi så er det 4 op, en til venstre. Men den hvide? Der er sådan en lille hvid firkant. Hvad siger den? Okay. Den hvide? Ja. Den hvide. Ja, hvor er den? Den er 4 ud fra venstre, og så er den 3 op fra bunden. Okay. Så... Gå... Jeg ved ikke, om det her er rigtigt. Okay. Men gå en tak til højre. Ja. Så gå ned i hjørnet. Okay, det kan jeg ikke. Nej, det kan vi ikke. Okay, jeg gjorde 2 gange til højre. Det må den gerne. En mere folk tager død. Men hvorfor gik du 2 gange til højre? Jamen, du sagde, jeg skulle ned i hjørnet, men jeg kunne ikke gå ned af, så jeg gik en gang til højre for at gå ned igen, men det måtte jeg heller ikke. Jeg har kun gået til højre lige nu, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre nu. Men Men så hvor er du nu? Lige nu, der er jeg helt over i højre side nu, med den lille hvide firkant. Helt over i højre side. Og du er sådan, hvor langt op? Åh, tiden går hurtigere. Jeg er 3 op fra bunden. Og du kan ikke komme længere ned? Nej. Et minut. Måske skal jeg selv bevæge den over i det grønne. Men hvad fuck er det her? 38 sekunder, eller sådan more like stor, den 28, fordi den kan sygt hurtigt. Hvor er den der røde trekant? Den er oppe i toppen, en tak til venstre, sådan, eller 3 ud fra venstre. 15 sekunder, bro. What? Jeg ved ikke, jeg prøver et eller andet. Jeg døde! Fuck?
jeg tænkte sådan, den, når den kom, så er jeg lost. Oh my god. Det kan jo være, at jeg kiggede på den forkerte, yeah. Ved jeg ikke. Jeg tror, det bliver nok for det den var, her. Det var sådan en med masse... Var der sådan en masse, du ved... Jo, det er det. Det er ja, den, der er også en masse firkanter. Nå, det var vist nok for den her video. Hvad har du at sige til det, Krogen? Det gik... Ja, det gik. Vi fik 2 ud af 2, tror jeg det var, eller også endnu mere, jeg kan ikke helt huske det. Ja, eller mindre. Det må vi se en anden gang, når Krogen han skal prøve at diffuse. Måske. Jeg kommer skal til at stresse så meget. Har du nogle final words? Farvel, guys. Damn. Du er bare sad, man. Hvad skal jeg sige, man?